Velkommen til projekt Microdoser. Et metodisk og selvvidenskabeligt eksperiment med mikrodosering af små mængder psykedeliske stoffer. I den her video, der deler jeg nogle af de personlige erfaringer, jeg gjorde mig, da jeg første gang valgte at microdose. Indholdet, det skal ses som rent informativt til studie- eller uddannelsesmæssig brug, og det er på ingen måde en opfordring til at bryde gældende lovgivning eller til at eksperimentere med ulovlige substanser. Velkommen til videoen. Har du nogensinde overvejet, om du lever som den bedste version af dig selv? Altså udlever dit fulde potentiale? Eller om der er lag af livet og din bevidsthed, som du ikke har adgang til? Det spørgsmål, det har altid fascineret mig helt vildt. Og især, der synes jeg, at forholdet mellem hvordan vi tænker og hvordan vi lever, det er spændende. For i min model af verden, der er der ingen tvivl om, at tingene, de hænger sammen. Det jeg siger, og det jeg gør, og den jeg mener jeg er, det er dybt relateret til måden jeg tænker på. For det er jo i de neurale netværk i min hjerne, at mine tanker, de bliver skabt. Tanker, der bliver til ord, og ord, der bliver til handling. Handling, der bliver til adfærd, og adfærd, der videre bliver til karakter og personlighed. Altså med andre ord, min måde at tænke på er i høj grad den, jeg er. Okay, lad os lege, at den præmis er rigtig. Altså, at min måde at tænke på er den, jeg er. Så er det næste spørgsmål, der står for. Jo spørgsmålet, kan jeg ændre min måde at tænke på? Kan jeg ændre mig selv og bryde mine mønstre? Kan jeg fysisk ændre min hjerne til at tænke på en anden måde? Eller er det hele bare givet på forhånd gennem min arv og mit tidlige miljø? For simpelt set så fungerer hjernen og dens neurale netværk lidt som en klump modellervoks. Lige når det kommer ud af pakken, er det helt blødt og formbart. Det fænomen, det kaldes neuroplasticitet, og det er i virkeligheden et fint ord for formbar hjerne. Som børn og unge, der har vi enorm høj neuroplasticitet. Vores hjerne, den former og tilpasser sig i takt med, at vi lærer og tilpasser os ind i den verden, vi er født i. Vores måde at tænke på, vores holdninger og vores reaktionsmønstre bliver faste og effektive. Hjernen bliver en super tilpasset skulptur, hypereffektiv til at agere i den verden og i det liv, vi lever. Det er jo fantastisk, at vores hjerne den kan det. Og i en optimal verden vil det da også være den perfekte tilstand at leve i. Hvis det da ikke lige var for det faktum, at vores hjerner måske ikke altid har tilpasset sig efter de bedste forhold. Måske har du oplevet svigt i din barndom, været ude for et traume som voksen, været stresset eller deprimeret over en længere periode, eller tillagt dig dårlige vaner gennem det liv, du har levet. Med andre ord, måske er dit før så bløde modellervoks tørret ind i ikke så heldige folder og mønstre. Og nu er det pludselig blevet svært at droppe cigaretterne, at få bugt med den irrationelle vrede, der kan komme over dig, eller svært at komme ud af de ængstelige tanker, der holder dig fanget hjemme mere, end du egentlig har lyst til. Siden min tidlige ungdom, der har jeg kendt til psykedeliske stoffer. Og jeg har altid været fascineret af deres evne til at bringe os uden for vores vante referenceramme. Altså det vil sige, gøre os i stand til at se os selv udefra. Og for en stund tænke anderledes om os selv og det liv, vi lever. Og nyere forskning har faktisk også konkluderet, at indtag af psykedeliske stoffer sætter hjernen i en tilstand af neuroplasticitet. Det vil sige, at du under et psykedelisk trip rent faktisk har mulighed for at modellere dit ler igen. Jeg har dog også altid haft meget stor respekt for den psykedeliske oplevelse. Den kan være skræmmende, og den kan være svær at kontrollere. Og den kræver i min optik forberedelse og kompetente mennesker omkring dig,
hvis den skal bruges optimalt, for eksempel som et led i personlig udvikling. Tilbage i 2017, der hørte jeg en fyr ved navn Paul Austin tale. Han talte til The Next Web-konferencen, og han talte om et fænomen, han kaldte for microdosing. So this is fun. We get to talk about psychedelics at a tech conference. So this morning, I took a low dose of a psychoactive substance. The substance is non-toxic, it's non-addictive, and it likely triggers neurogenesis and shows potential for neuroplasticity. This morning, I took a microdose of LSD. Ideen var at tage så lille en dosering af et psykedelisk stof, at du ikke røg på trip af det. I stedet så vil du beholde din ordinære sans af virkelighed, men med en øget neuroplasticitet, altså muligheden for at arbejde med en blødere modellervoks igen. Men modsat en almindelig psykedelisk oplevelse, så var microdosing med din almindelige hverdag og dit eksisterende liv som rammen, du gjorde det i. What the fuck? Altså, her stod der en moderne mand, velklippet og succesfuld på en tech-konference og talte om psykedeliske stoffer og om, hvordan blot små mængder kunne give os en højnet tilgængelighed af flow state og øge vores kreativitet og give os en større oplevelse af nærvær og igen gøre os i stand til at arbejde med den her blødere modellervoks. Jeg behøver nærmest ikke at sige, at han havde min fulde opmærksomhed. Det lød jo for godt til at være sandt, og med et zoom, der var jeg tilbage til følelsen, jeg havde, da jeg første gang så filmen Limitless. Just out of curiosity, and that's all. I was blind, but now I see. A tablet a day, and I was limitless. Jeg overvejede, og jeg researchede, og jeg overvejede, og jeg researchede, og jeg overvejede og researchede, og så overvejede jeg det noget mere. Og i december 2017, der var jeg klar til at starte mit eksperiment med mig selv som forsøgskanin. Det her microdoser, det er min afrapportering fra mine erfaringer og oplevelser med at microdose. Samt den viden, jeg har samlet op undervejs. Velkommen til projekt Microdoser.